alle FDF'ere er vildt engagerede unge. Men hvordan kombinerer man som et ungt menneske et engagement i et ungdomsliv? Lærke Kramer Lysdal er tidligere ungdomsrepræsentant i FDF. På FDF Seniorfestival optrådte hun med en FDF-talk, hvor hun gav sit perspektiv med overskriften Engageret i et ungdomsliv. Her kommer optagelsen. God fornøjelse. Og hvis vi bare starter med starten i forhold til det der med at være frivillig, så startede jeg som frivillig, da jeg var 14 år gammel. Jeg startede som hjælpeleder i min lokale FDF-kreds. Og nogle af jer sådan cirka jævnaldrende er jo bare nogen, der ikke ser helt gamle ud. Så kan I måske huske, jeg var ungdomsrepræsentant for efterhånden slet år siden. Og det er måske blevet lidt starten på min ungdomspolitiske karriere, hvis man kan hjælpe det. Jamen Anna, hun har bedt mig lidt snakke lidt om, hvad siger at være ung og engageret, og sådan, hvad det koster. Meget lavpraktisk, så koster det et godt liggeunderlag. Sove på diverse sådan, skoleskulve, det er rigtig godt at have et godt liggeunderlag, men det tænker jeg, at de fleste seniorer og seniorvæbner har i forvejen. Men jeg vil ikke sige, at det er sådan helt gratis ord, det der liggeunderlag. Nogle gange bliver man nødt til at prioritere, eller finde ud af, hvordan man worker smarter, not harder, som det er så populært at sige. Det kan være sådan noget som at læse alle artiklerne til en special opgave på vej herned i diverse togbusser. Det kan også være, at man finder ud af den der kemiaflevering. Og det der FDF møde, det skal jo lidt laves samtidig. Men hvis man nu lavede kemiaflevering i den tid, man alligevel har været brugt på transport, så kunne det være, at man kunne nå begge dele. Yes. Klar opfordring til at lave ting som transportmødre. Fantastisk. Så er der det meget tidsmæssigt. Altså jo, jeg kunne måske godt arbejde lidt mere, læse lidt mere, hvis jeg ikke er frivillig. Men det ved jeg ikke. Jeg tror bare, når jeg kigger på det, til den der karakter højere på karakterbladet, er bare overhovedet ikke det værd, jeg synes, man får fra foreningslivet. Nå, jamen hvad vil jeg så sige, at jeg kunne få ud at være sådan, generelt synes jeg hører, at folk får ud af at være frivillig engageret. Jamen altså, som jeg nævnte tidligere, så går jeg på uni, og da jeg skulle søge ind, der havde jeg lidt den der følelse af, okay, jeg vil rigtig gerne ind i Odense, jeg kender ligesom folk, men selv hvis jeg kom ind i Aarhus, eller Aalborg, eller hele over i København, så kendte jeg ligesom nogen, fordi jeg vidste, der ville være en FDF-kreds, og de ville være klar til at tage i hånd om mig. Jeg vidste, der ville være en radikal ungdomsforening, som jeg bare kunne gå ind i. Så jeg tror, noget af det, man især får som ung, hvor man kan godt ende med at hoppe lidt forskellige steder rundt i landet, så ved man, der er nogen, der er, ja, lidt sådan fremtidige venner. Det er også noget, jeg ser. Nogle af mine venner, de kom ind i København. Men den tror jeg lidt, de har sådan skabt sådan lidt af det tidligere Fynbo-gruppe derovre. Det virker til meget hyggeligt. Sådan rent personlighedsmæssigt, så er jeg måske ikke den mest selvsikre menneske fra sådan naturens side af. Men min tid i FDF og radikal ungdom har gjort, at jeg måske har fået lidt sådan en, ej, det har jeg ikke prøvet før. Det gør vi. Lad os se, hvordan det går, attitude. Hvilket kan være enormt praktisk rigtig mange steder. Fordi nogle gange er det største, der stopper en, det er, at man tænker, at man ikke kan. Og det er noget af det, jeg synes, foreningslivet er rigtig god til. Det er, at man kigger på børn og unge og siger, jeg tror godt på, at du kan. Og hvis du fejler, så finder vi ud af det alligevel. For det er noget af det, jeg nogle gange kan se, der mangler lidt i resten af samfundet. Altså sådan uddannelserne, det kører 110 km i timen. Der er ikke rigtig tid til, du ved, at fejle eller ikke rigtig styr på den første gang. Og det tror jeg noget, det foreningslivet kan. Du kan godt. Vi tror på dig. Og hvis det går galt, så har vi dig.
jeg har jo ikke ligefrem valgt at gøre karriere inden for noget, hvor jeg kan bruge mine evner til at starte bål, eller dimittere registreringsafgift, sådan rent direkte. Men foreningslivet har givet mig nogle rigtig konkrete evner til at være god til at samarbejde med mennesker. Uanset om det så er at blive smidt ind i en gruppe med andre radikale, og få at vide, at vi har det problem, hvad synes I om den her løsning? Så er det også at stå på diverse seniorkurser, og få et helt nyt gruppe mennesker, man ikke har kendt før, og tænke, det bliver god. Jeg tror, at der er det med at kunne holde hovedet koldt i pressede situationer. Det er virkelig en evne, som er vigtig at have i langt de fleste tilfælde. Og det tror jeg også er noget, vi på enighedsnede giver. Folk kommer ud at være presset, om det så er fordi, de har sovet på et fladt liggerunderlag, har fået 2 timer søvn, og der kører høj musik i baggrunden. Eller om det er fordi, at DSB togbusser igen kører her til, så det tager 8 timer transport at komme frem og tilbage. Så lærer man. Det skal nok gå. Det næste. Det er det, vi går hen mod. Nogle af mine venner har dog fundet jobs, hvor deres skills er meget praktiske. Jeg kender f.eks. diverse politik, der er gået ind og laver politisk arbejde som deres reelle job. Og jeg kender i hvert fald også en del fra FDF, der har fået sådan noget arbejde inden for noget skole eller noget friluft. Fed energi. Den har ikke ændret sig, siden jeg var ung. Eller ung. Jeg sagde det jo. Siden jeg var sådan de der teenager-år. Ja, super. I forhold til, hvad vi arbejder sammen med, som ved lige nu, så tror jeg, at jeg rammer en aldersgruppe, der ligner meget i dem. Den yngste radikale, jeg har mødt, tror jeg, var 12. Og den ældste var hvad? 90. Så vi rammer meget bredt. Frivillighed, det er noget, der har en alder. Men der kan selvfølgelig godt være en eller anden form for aldersbegrænsninger. Man skal fx have et kørekort for at kunne køre med den store trailer. Det er ikke lige en opgave, din senior ven 14 kan håndtere. Men så kan de så meget andet. For eksempel, så er det, jeg laver. Politisk er jeg til, det er at klatre op i den famøse lygtepæle. Og det kræver, at man har en krop, der stadig er i stand til at gøre det. Så må man jo lave en fordel, der hedder, at nogen kører, og nogen klatrer. Nå, når man kommer til, hvad man kan gøre for at gøre det nemmere at være frivillig, så tror jeg, at hvis man er lidt ældre, så skal man anerkende, at verden ændrer sig. Det er en lidt anden verden, min mor for efterhånden, en snart år siden, blev hjælpemed i, end den jeg blev hjælpemed i, og når min søster på et tidspunkt også bliver hjælpemed, så er det sgu nok også en anden verden igen. Så jeg tror, det er at snakke med de unge om. Hvad har I brug for? Hvad fungerer? Hvad fungerer ikke? Og hvad kan vi gøre anderledes af en god måde at gøre det på? Der er mange ting, der kan løses i en eller anden grad med kommunikation. Så tror jeg, at det med en blød opstart ret godt. Som jeg nævnte, så startede jeg, da jeg var 14, og blev lige så stille leder op, til jeg blev 18. Jeg kan godt huske på min 18-års fødselsdag, som jeg brugte ude på en eller anden lille ø på en FDF-lejr. Det var ikke noget specielt lige pludselig at have titlen leder i stedet for hjælpeleder. For jeg havde ligesom lige så stille gået der, og det var bare lige det sidste, der lige skulle til. Yes. Igen, plads til at fejle. Det kan godt være, at man måske tænker, hvorfor kan vedkommende ikke finde ud af det? Og så skal man måske lige tage et skridt tilbage og være sådan, er det fordi, jeg har lavet det her de sidste 5 år, og gjort det 1000 gange? Og det er måske svært, hvis det er første gang, man prøver at få den der tumlingeklasse til at tage stille. Eller man prøver at sælge noget virkelig mærkeligt politik til de andre. Så tror jeg, man skal kigge på, hvad for et frivilligt format man sætter op. Der er måske nogle frivillige formater, der passer enormt godt til de her klassiske 8-16 jobs. Men jeg tror, det vil være, at man kan få mange flere med, hvis man åbner op for, at der er også andre måder at ligesom have sin dagligdag på. For eksempel uni, hvor jeg lige nu primært har 15-18 undervisning. Der bliver man ligesom nødt til at finde andre måder at være frivillig på, end bare at sige, at jeg møder op klokken 17. Så må
går jeg igen klokken 18. Det er også mit indtryk, at selvom man måske godt kan være lidt presset i perioder som ung, fordi der lige pludselig får den der store eksamen og kigger lige ind i øjnene, så er der også mange unge, der har et meget fleksibelt schema, som nogle gange gør, hvis du får lov til at bringe dine bøger, eller før nævnte bachelorartikler med, så er der meget, der kan lade sig gøre, men bare lige en internetforbindelse. Og det giver nogle virkelig gode vilkår for at være frivillig. Derudover vil jeg sige, at frivillighed, det er lidt et fællesskab. Det er ikke sådan en finite ressource. Der bliver mere af den, når man har noget af den. Desto mere man har, desto mere får man. Så jeg tror også, det er vigtigt at sige, at det ikke nødvendigvis er en rigtig retning for alle at starte ud som leder på den helt klassiske vis. Der er måske nogle unge, der siger, at jeg vil mega gerne engagere mig på en anden måde. Så man skal åbne op for, at man kan finde det, der passer bedst til det ved. Så tror jeg, der er noget samfundet kan gøre. Yes. Jeg tror, vi skal blive bedre til at ruske lidt i de der kommuner, der ikke anerkender, hvor stor en opgave foreningslivet gør. De får utrolig meget, for utrolig lidt. De får glade unge. Ja, det er meget, meget simpelt, men det er også meget, meget stort. Med lederskabsevner. Og så er det også min sådan, meget personlige erfaring, at samfundet får nogle virkelig dygtige mennesker inden for sådan social- og sundhedssektoren. Jeg har mødt disproportionelt mange FDF-ledere, som er lærere, pædagoger. Fordi jeg tror, så snart du har arbejdet med mennesker, så bider det så lidt fast. Det er lidt svært at stoppe igen. Derudover sådan meget i den politiske boldgade, så tror jeg, at hele skolen var en rimelig dårlig idé. Uddannelse, det er mere end de der sider, man kan finde i en bog. Og man lærer utrolig meget af learning by doing, og det tror jeg, at foreningslivet, især FDF, er virkelig god til. At have det i hånden og prøve det af. Så afslutning vil jeg citere en kendt Marshall Ayer-sang, som jeg også tror, at blev sunget lidt tidligere herude. Det er her, jeg kan være helt præcis, som jeg er. Og det er meget kort det, jeg tror, foreningslivet kan. Så til allersidst vil jeg gerne åbne op for spørgsmål. Og hvis man har noget input til, hvad der fungerer i jeres kreds, må jeg bare gerne sige det. Og hvis der er noget sådan mere konkret politisk, som kan gøre jeres frivillige arbejde nemmere, vil jeg super gerne høre det. Eller man må godt tage fat i mig bagefter. Jeg har noget tid nu. Og det var sådan bare det, jeg gerne vil sige. Mange tak for jeres opmærksomhed. Spørgsmål eller undringer, eller noget, de gerne vil høre Lærke om, eller høre os andre om? Jeg synes i hvert fald, det er rigtig spændende, Lærke, i forhold til den her del omkring, du siger, at tilpasse til individet, eller de individuelle behov, man ligesom har som ung. Og udover at gå i dialog om det, er der så noget omkring rammer, eller noget, som du har oplevet som kredskultur, at det ligesom på en eller anden måde er benspænd for det der med, at det kan være individuelle måder at være engageret i kredsen på, når man er ung? Benspænd. Altså jeg skulle til at sige, det er måske lidt mere den anden vej rundt. Samfundet sætter benspænd for, at jeg kan få lov til at være frivillig. Det er måske de der tider, der ikke altid passer så sindssygt godt. Det har jeg rigtig svært ved at se, hvordan den lokale FF-plads skynder ved. Jeg tror, det er bedst for alle parter, hvis der ligesom er et fast tidspunkt, møderne er på. Men måske en eller anden forståelse om, at der kan være forskel på, hvordan det fungerer for de forskellige. Så jeg har obligatorisk undervisning. Hvis der er et møde, der starter kl. 16, og jeg underviser til kl. 18, så kan jeg ikke komme. Og det er ikke fordi, man ikke vil. Det er nogle gange bare, fordi det ikke praktisk lader sig gøre. Så jeg tror nogle gange også, altså... man skal måske ikke tænke, okay, det skal ikke være perfekt for, at det er godt. Det, at folk gør så meget, som de kan, det er jo nok det bedste, de kan. Ja. Jamen, så vil jeg bare sige tusind tak. Synes lige, hvis I giver Lærke en hånd mere. Og så var det den sidste debat. Du kan finde flere podcasts fra FDF ved at søge på FDF'erne. Tak fordi du lyttede med.